Ja, så jeg ved ikke, om I kan huske det, men for nogle uger siden lavede jeg en video, hvor jeg forklarede, at jeg var sådan rimelig done med at tage Food Champions seriøst, og gerne ville lave challenge i stedet for. Ja, det holdt ikke i særlig lang tid. Kunne du også godt tænke dig at få fingrene i nogle dejlige, lækre, saftige FIFA coins? Jeg snakker om FIFA coins. Så kan du tjekke buymmog.com ud for at få markedets nok absolut billigste coins. De har god service, hurtig levering, og så er det selvfølgelig 100% trusted. Og hvis I bruger koden KRAUSETHECHECKOUT, så kan I få 10% rabat. Alle køb er på eget ansvar. Så jamen, damer og herrer, for første gang i hvad der føles i super lang tid, skal jeg i dag bringe jer en good old fashioned, god gammeldags, I kender det, I ved hvad I får, det er selvfølgelig en food Champions Recap, fordi jeg i den her weekend simpelthen bare spillet med det hold, som I kan se på skærmen her. Det var det, jeg lavede en swap-billeder på her den anden dag, så tjek den video ud, hvis I kan se det hold endnu, hvor jeg egentlig forklarer lidt omkring holdet og hvad hele pointen er med holdet, og hvorfor jeg synes, at det er fucking nærmest det her hold her. Jeg tænkte, lad os fucking prøve at spille Food Champions med det. Og det var egentlig en okay oplevelse. Det var egentlig en super, super fin oplevelse. Ikke noget specielt, men jeg tog det heller ikke så seriøst, som jeg plejer. Jeg var mere sådan, på her. Nu spiller det bare. Hvis jeg kom bagud sådan 200 hurtigt i en kamp, så var jeg sådan, ja fuck, jeg quitter bare. Jeg fløj igennem kampene, men det er faktisk med at blive et fint resultat. Så lad os da egentlig bare hoppe igennem kampene, og så kan jeg sidde og kommentere lidt indenover. Så vi starter ud med, hvad var den allerførste kamp? Og jeg lige vil sige det med det samme. Der var én spiller alene, der ødelagde hele min weekend. Og det var altså den gode, gamle Icon Jairzinho. Og her snakker jeg alle Jairzinho-kort. Om det var hans Prime-icon, det var hans Meta-icon. Jeg ved ikke engang, fuck, altså whatever. Det var ligegyldigt, hvilket icon, der blev brugt. Som I kan se her, det var hver gang, jeg mødte ham. Det var hver eneste gang, jeg mødte ham. Han fucking røvhul midt over. Altså han åbnede det, og han stak tungen ind, og den kom langt op, og jeg kunne ikke lide det. Jeg sagde stop. Og så stoppede han, og det var meget sødt af ham. Men det var ganske forfærdeligt. Og det var hver eneste gang, jeg mødte ham. Det var hver eneste gang, og der var legit på et punkt, og det kommer jeg til at se. Jeg har lige taget et par kampe med, eller jeg tror, jeg havde tænkt et kamp med, eller sådan noget. Men basically hver gang, at jeg mødte en, der havde Jairzinho, så var jeg sådan, at jeg gider ikke engang spille kampen. Det er ikke sjovt. Det er bare endnu en, der bare har den mest fucking metaspiller of all time. Og jeg gætter, jeg bruger selv metaspiller, det er slet ikke det. Men fuck, hvor er det bare nederen at spille mig. Altså, I'm so sorry to say. Og som I kan se, så tabte jeg så også den første kamp, jeg spillede. Den kamp og gik 0-1. Og jeg endte faktisk også med at tabe den næste kamp. Jeg gik faktisk 0-2 efter de to første kampe. Og dem her, dem spillede jeg om fredagen, tror jeg. Jeg spillede i hvert fald på et eller andet tidspunkt, hvor jeg havde mega, mega, mega fucking dårlig connection. Og det er også derfor, jeg faktisk bare ender med at quit. Jeg ved ikke, bare den næste kamp. Jeg havde så dårlig connection, at mit gameplay laggede fuldstændig i de to kampe. Jeg tænkte, hvordan? Vi tager det en anden dag, så jeg udskyder det altså, vi spiller så de her kampe en anden dag, som vi ser nu, endte med at gå 0-2 de første to kampe. Forfærdelig start, og så fortsætter vi så igen her, hvor jeg så ender med at tage de sidste 18 kampe, tager jeg fuldstændig bare i rap, bum, jeg fløj igennem den, og jeg tror det endte med, jeg kan ikke engang huske, hvor lang tid jeg faktisk spillede. Jeg kan faktisk se det på, hvor lang min gameplay-fil er her. Min gameplay-fil, hvor jeg er optaget fra start til slut på de her kampe her, på de her 18 kampe i mangler, er lidt over 2,5 timer lang. Og tænk over, at her imellem er der jo selvfølgelig også sådan lige alt det downtime, der er mellem kampene og så videre, og mig, der ja, nogle gange laver den ene ting, eller laver den anden ting. Jeg ved ikke, det er ikke bare, fordi jeg gik direkte ind i kampene hver gang. Så det er 2,5 timer rent fil, hvor der altså plus det løser, eller hvor der er alt det løse inklusiv. Det var så hurtigt, jeg fløj igennem de 18 kampe, jeg havde tilbage her. Og ja, nu sidder jeg bare og kommenterer lidt, og det er ikke fordi, jeg sådan rigtig har noget sådan super stort overblik over, hvilke kampe der var, altså de kampe, jeg ser, hvad for en nummer kamper det her var med min record på det her tidspunkt. Sådan, så er det fuldstændig ligegyldigt. Pointen er bare lige at vise de her highlights her, og ligesom lige vise, hey, I'm fucking back! Altså, I'm fucking back. Jeg lige skal afsløre det med det samme. Jeg ender med at få 11 wins. Jeg ender med at gå 11-8, var det. Og så giver jeg et free win i min sidste kamp. Fordi nu havde jeg jo 11 wins. Det var det, jeg skulle bruge. Så ja. Det var pretty much det. Og det var bare nice, den faktisk. Altså, I don't know. Jeg er også lidt en type, når det kommer til FIFA. Det er et kæmpe love-hate relationship. Det er den ene dag, så er det bare sådan fedt, vi spiller FIFA, let's fucking go. Den anden dag, så er det sådan, jeg vil aldrig nogensinde røre det fucking lortespil igen i hele mit liv. Og jeg knæk CD'en. Og selvom jeg ikke har CD'en. Det er Digital Edition, men anyways, you get the point. Og sådan fylder det bare nogle gange. Så derfor, da jeg lavede den her video, hvor jeg sagde, at jeg er done med Food Champions, så tænkte jeg også, det var for real. Men så fandt jeg bare lidt ud af, at det der challenge der, det fungerer sgu ikke rigtigt. Det fungerer ikke rigtigt, hvis jeg skal sidde og lave de der challenges der. Så jeg tænkte, nu havde jeg bygget det her hold, som jeg rent faktisk var rigtig, rigtig tilfreds med at bruge. Så var sådan lidt,
Hvorfor ikke bare prøve at bruge dem for Champions Weekend og igen gå få 11 wins? Jeg tror også på tiden, jeg var, det bedste jeg var på, det var været sådan, jeg tror jeg var på 8-4 på et tidspunkt, hvor det egentlig så sådan rimelig okay ud, hvor jeg sjovt nok havde 8 kampe tilbage, kunne snit slå min record, og så tror jeg, jeg taber sådan 3 kampe i streg og går 8-7. Og så endte jeg med at gå 9-7, og så gik det sådan lidt, så tradede jeg sådan et wins frem og tilbage der, men endte med at så ramme de 11 wins til sidst. Så basically, var det bare faktisk egentlig ret grineren at være tilbage igen, og jeg tænker også, nu måske det koncept, jeg bare skal holde mig til, at bygge seriøse hold, fordi det der med at lave sådan en kampagne, mix, som jeg gjorde sidst for eksempel, hvor det så var det, der bestemte mit hold, jamen det er også fint nok, det er hyggeligt, det har sin charme, men det fungerer, altså, I don't know, fordi så sidder jeg og kommenterer live på det og sådan noget der. Så vil jeg sgu hellere bare næste gang sige, jamen så hvis vi endelig skal bygge mit Food Champions hold ud for noget, så skal det være noget, der rent faktisk er lidt federe. For eksempel igen et Chelsea past and present hold, det kunne være fucking grineren at lave på et tidspunkt. Men anyway, så tager vi til den tid. Faktum var bare, at jeg havde en super, super fin weekend her. Og igen det der med, at jeg nåede et punkt, hvor jeg spørger sådan lidt, prøv her, jeg fløj igennem kampene. Altså, jeg fik så også lige, jeg tror, jeg fik et enkelt eller to free wins her iblandt. Og så kampene gik også stærkt, trods alt. Og igen, hvis jeg kom hurtigt bagud, og jeg bare kunne se min modstander. Altså, der var en, jeg mødte på et tidspunkt. My brother havde Jorginho, han havde Ernie, han havde Zidane og alt muligt. Jeg var sådan lidt, jeg gider ikke engang prøve. Fuck off, jeg gider ikke engang forsøge. Da han kom foran 1-0, så var jeg sådan lidt, I'm good fam. Jeg er ikke eksperimentet på det her. Så i stedet for... Så gik jeg egentlig bare, altså, så gik jeg bare ind til det med mig selv med, at prøv at høre, jeg spiller kun de kampe, hvor jeg tænker, jeg kan få noget ud af det. Blandt andet den her kamp her, hvor jeg egentlig får en 2-0, min modstander kommer ind på 2-2 med det her Allaire special card, og jeg er sådan et, hey, det kan vi ikke have. Så jeg skruer lige bisen på, kommer på 3-2 først, og derefter går det altså bare stærkt. Vi er inde i anden halvleg her, og der ser det bare bum, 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 hurtige afleveringer. Martin Nødegaard, tjek lige det pause der, sidder lige, hvor jeg skal. Fantastisk. Kom på 4-2. Okay, we back. Let's fucking go. We in this. Okay, jeg kan ikke huske, hvad min record var der tidspunkt, så det er fuldstændig ligegyldigt. Men i hvert fald så kan vi cruise control herfra. Og det der, altså igen, Mbappé, og I kan se det på. Altså, jeg nævnte også, da jeg snakkede om det i videoen her den anden, hvor jeg lavede squat-billederen, hvor I kan se det på highlightsene først, fra de highlights, jeg havde med i videoen selvfølgelig, men også bare for de highlights, jeg viser nu her fra Food Champions, hvor I kan se, hvordan holdet virkelig fungerer sammen. Altså den fronttrev der. Selv Atal chipper altså ind med et fint mål her. Selv vores højreback her, different. Han er et fantastisk kort. Igen, det er bare så nice, man bare er bare pakket ham. Og igen, det bliver endnu bedre, hvis Nice går hele vejen. Så vi satser. Vi har med Nice. Let's go. Men igen, mere eller mindre, tror jeg bare, jeg nåede et punkt, hvor jeg sådan lidt, jamen, måske, det kan også være, at jeg spiller Food Champions næste weekend, og tænker, fuck, det gider jeg aldrig røre igen. Så tager vi den til den tid, men jeg synes faktisk, det var nice nok det her. Det betyder jo også, at der er Food Champions Rewards, som vender tilbage på kanalen her i morgen, så sige. Jeg ved ikke helt præcis, hvordan video kommer, men der kommer selvfølgelig nogle Food Champions Rewards, hvilket bliver fucking nice. Det bliver lækkert at få det tilbage igen, og nogle gode rewards. Så det glæder mig virkelig meget til faktisk, og tænker, at det sådan kan give lidt igen til kanalen her. Men anyways, hvis vi fortsætter med målene her, I kan se at bare det høje pres, der bliver lagt der, altså, så er det Fabio deroppe, modtager bolden, Isak, han er bare igennem, easy, chipper keeperen, sit the fuck down, kommer på 2-0 her, og igen, jeg ønsker, at jeg lige kunne huske, hvad min record var her, men det her, det er sådan i de closing stages, det er sådan, jeg tror, det her så er sådan, jeg har i hvert fald under 10 kampe tilbage, sjovt nok, jeg er nærmest omkring 5 kampe tilbage, eller sådan noget, og igen, så er det, altså, hvis det ikke er Guvu, der scorer, jamen, så er det Guvu, der ligger op. Hvis det ikke er Isak, der scorer, så er det Isak, der ligger op. Hvis det ikke er Mbappé, der scorer, så er det Mbappé, der ligger op. Det er den fronttrio, der bare fungerer, og alle de andre chipper også ind, som I kan se. Altså selv Xabi Alonso chipper en gang imellem med basserne. Ødegaard hister her kommer med lidt lækkerier også. Og faktisk, altså selv igen Atal kan jeg også byde en gang imellem. Og så vil jeg faktisk lige hurtigt lige understrege den her kamp her. Den her kamp var en af de vildeste kampe, jeg nogensinde har spillet i Food Champions. Så bare for at starte stille og roligt. Det starter okay ud. Står sådan 2-1 omkring ved pause. Min modstander sådan får alligevel kæmpet sig igennem, at Damatrauer kommer igennem her. Men jeg sad hele tiden med den følelse i kampen. Igen, det kan godt være, at jeg er bagud 3-1 nu.
men jeg følte, jeg var godt med i kampen. Jeg følte, jeg kunne spille lige op med ham her. Og det viser altså også, at vi fortsætter. Fabio løber ned ad kanten her, får lige præcis i sidste øjeblik pakket den til Isak, der reducerer til 3-2. Og igen føler man, okay, nu er vi back. Og så kommer det her. Spillet næsten 80 minutter. Reguilón finder Eddie Nketiah. Eddie, han gør det til 4-2 med 12 minutter igen. Og prøv lige at mærke til det her. Læg mærke til tiden op i hjørnet. Det er super, super, super fucking vigtigt der. Han spillede 88 minutter. Og så får vi altså lige en enkelt base frem med Mbappé der. Og prøv lige at mærke til det her. Sidste minut overtid. Der spillede over 1 minut. Dommeren kunne have fløjtet for den sags skyld, hvis det var det, han ville. Og så udligner Mbappé. Vi synes, vi er bagud 4-2 med sådan 12 minutter igen. Og så på få minutter gør vi det til 4-4. Vi går i forlænget spilletid. Og vi fucking hype. Og så går min modstander op og scorer til 5-4. Sådan ret kort ind i forlænget spilletid. Han scorer egentlig også til 6-5. Sådan ret kort tid efter så. Ja, der røg den. Der røg den så rimelig hurtigt. Jeg synes ellers, det var en fed kamp indtil da, men i forlænget spilletid, så havde jeg lige også fået med keeperen. Ja, der havde jeg givet op. Væk med det. Videre. Den kamp, vi skal se nu, er den absolut sidste kamp, jeg viser jer. Fordi på det her tidspunkt var min record 10-8. Jeg havde 2 kampe tilbage. Jeg skulle bare vente den ene af dem for at få de magiske 11 wins. Og vi starter så godt ud. Xabi Alonso med et super, super fint mål. Han scorede et mål efter super fint opspil. Og så prøv at lægge mærke til det her. Min modstander udligner. Og for første gang i hele NFL Champions Weekend, så laver min modstander en fucking greedy på mig. Og der var jeg sådan et brother, fuck off, det skal jeg ikke se på det der. Jeg er glad for, at han gjorde det, for det var det, der fyrede ilden op under mig til at tænke, det kan jeg ikke, det kan vi ikke leve med det der. Stille og roligt mål, vi scorer med Isak, her kommer på 2-1. Set the fuck down, shush, get out of here. Og vi lægger hans dybden til Mbappé, og hvad gør han? Han tager selvfølgelig sagen i egen hånd, lægger driblinger ind i feltet. Score til 3-1. Min modstander Rage Quitter faktisk lige bagefter. Og så vinder vi altså. Vi kommer på 11-8 som sagt. Giver free win i den sidste. Og hermed får vi altså 11 wins for rang 5. Let's fucking go, bro. Som I kan se, det er rewards, vi får her. Som jeg selvfølgelig skal åbne på kanalen. Jeg glæder mig rigtig meget til, at det vender tilbage. Og jeg håber også, at I har nydt, at det her er vendt tilbage på kanalen. Igen, kunne man lave noget fedt ud af det fremover? Det kunne man sikkert godt. Men nu føler jeg egentlig bare, at det her er en god video, bare lige sådan at vende tilbage på, bare lige sige, hey, nu har jeg spillet Foot Champions, det skal I se. Så jeg håber, I nød det. Jeg håber, I synes, det var spændende. Hvis I gjorde, mine damer og herrer, jamen, så håber jeg selvfølgelig, I vil smide like videoen. Jeg håber, I trykker på subscribe-knappen, hvis I ikke gjorde det endnu. Og vend tilbage på kanalen igen til fremtidige videoer. Andet, jeg kan sige, mine damer og herrer, tak for det til med alle sammen. Peace out.